Nå, hej alle sammen. Freja, hun sover til middag lige nu. Klokken den er 11:30. Jeg vil få redigeret video, mens jeg lige spiser noget rest af lasagne. Lasagne det fra i går. Ja. Jeg tror, jeg laver en. Ved sgu ikke. Vi finder ud af, hvad der kommer til at ske i dag. Kæft, det er varmt i dag, mand. Jeg troede seriøst ikke, at det ville blive varmere end mere i år. Men hold sat med det koger ned, mand. Altså, det er helt sindssygt. Jeg har lange bukser på, det skulle jeg da ikke have taget på, kan jeg allerede mærke nu. Jeg har kun lige været ude på et par sekunder. Her tidligere, da vi var ude at lege, og der var der bare varmt, mand. Men det bliver bare varmere og varmere, men det er lige her, det er ikke nu, man siger sådan et tiden eller sådan noget, det er bare koger ned. Men jeg tror, vi går over til min far. Og lige siger hej. Jeg skal lige ringe til ham og spørge, om han overhovedet er hjemme. Men vi går i hvert fald lige en tur. Så lad os komme derover. Hej, hvad hedder det? Er du hjemme? Hvorfor har du været op hele natten? Jeg aner ikke lige, hvad han havde brugt hele natten på. Men han skulle lægge sig til at sove nu, fordi han er ikke sovet. Og sikkert været i byen eller noget dumt. Nå, men vi går bare en tur, så må vi komme over til ham i morgen eller en anden dag. Ja, nå. Vi smutter lige rundt og kigger på naturen så. Heldigvis en 10'er, de kostede. Ja, vil du gå med barnevognen? Det var heldigvis en 10'er, de kostede, så... Nu tror jeg egentlig, det smuttede. Der var sådan to drenge, der fulgte efter mig. Nede ved skolen, der var der sådan... blev stoppet af, var næsten en hel klasse, og skulle få taget billeder. Skide fedt. Det er fint nok. Jeg spurgte flink, men så to af drengene, de fulgte efter os. Og nu har de råbt efter, men jeg startede her, om de ville følge efter os hele vejen. Så vi se, om de bare gemmer os, skimmer sig. Altså, de tror ikke, man har øjne. De tror, man er fucking dum. Nej, nu spurgte jeg jer sødt, om I ikke er med at følge efter mig. Jeg spurgte jer, om I ikke vil være sødt eller med at følge efter mig. Nej, det gør I heller ikke. Det er derfor, I lige gemmer jer bag ting og sådan noget. Altså, jeg har øjne. Jeg kan godt se, hvad I laver. Vil I ikke godt blive søde og lade med at følge efter mig? Ja, tak. Det kan da ikke være så meget at bede om. Nu vil vi se, om de forstod det. Jeg har været sød, jeg har fået taget billede med dem, jeg har gjort alt, jeg kunne. Og jeg spurgte dem to gange nu, om de bliver søde at lade være. Hvorfor er der ikke nogen, der kan lære deres børn, hvad fanden der er pli og hvad der ikke er? Altså, det er utroligt. Du er velopdraget, ikke også, Freja? Ja. Ja. Du er velopdraget. Lad os komme hjem. Og jeg ved godt, de to, tre sidste dage har jeg haft noget med folk, der kommer op til min hoveddør. Folk, der følger efter mig, jeg ved ikke hvad. Men og der kan godt være, der er nogen af jer, der tænker, hvorfor bliver du så sur over det? Hvorfor lader du det gå derpå? Men prøv at høre her, det er hver eneste dag, jeg stort set har det her. Jeg har intet problem med folk, der kommer op og har taget billeder og sådan noget. Der er intet problem, det gør jeg glædeligt. Jeg ved, det hedder det glædeligt. Det gør jeg glædeligt. Det gør jeg glædeligt. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det gør jeg gerne med et smil på læben. Og det er bare fedt, at der er nogen, der vil have taget billeder og sådan noget. Men prøv at høre, når folk de har fået taget billede, så skal de ikke følge efter mig. Medmindre vi står og snakker eller et eller andet, så ja, jeg vil da godt stå og snakke. Det gør jeg med de drenge der. Og så begynder de at følge efter mig. Så siger de, de er ikke noget fornemmelse for, hvornår ting de stopper. Altså, nu har jeg sagt, det kan godt være, at de ser op til mig, eller hvad fanden de end gør, om de synes, det er fede videoer, jeg laver. Fint nok, så burde de jo have så meget respekt, at I lader være med at gå efter en. Altså, det er ikke så meget fucking at bede om, at jeg gider at blive forfulgt, og jeg gider ikke at
jeg vil gerne kunne være hjemme uden at skulle være bare, eller uden at tænke over, om der står nogen ude for min fucking hoveddør, altså. Men det kommer aldrig, der er ikke nogen, der kommer til at lære det. Jeg ved ikke, jeg taler bare for døve ører. Fordi dem, der kommer til at se den her video, de kommer til at tænke, det er fint nok. Men så er der 70 andre, mand. Så er der en halv million andre små børn, der ikke har nogen pli. Men det kan være, jeg skal sætte mig for at lære alle børnene i det her område her, at de skal holde sig væk fra mig, når de har fået taget billedet. Ja, ja. Jeg har prøvet det så mange gange, altså det burde bare ikke være noget, man, altså man bare, det burde ikke være en selvfølge, det her, at man skulle stå og sige det, og det burde ikke være en selvfølge, at jeg skal stå og lære de børn, at man ikke følger efter mennesker. Altså, det er utroligt. Men vi vil komme hjem nu, det er simpelthen varmt, det er sindssygt varmt. Og vi har fået købt kul, cola og saftevand, så det var det, vi skulle have. Lad os komme hjem nu. De kan ikke se, de følger ikke efter mig mere, det var dejligt nok. Jeg kom lige til kloak-tv. Er det ikke bare flow-tv, eller hvad? Er det ikke bare det i fjernsynet? Nå, jeg vil få lavet frikadeller. Min mand sat Freja og min mor, de leger ude i haven. Så kan jeg lige få lavet frikadels. Så har far sådan lavet. Nu vil jeg lige lade den stå ind i køleskabet lidt, så kan jeg tørre op vasken. Den trænger godt til det. Det bliver du en ordentlig satanere. Jeg er så fucking dårlig til at lave dem små, egentlig bare. Jeg kommer altid til at putte for meget kød. Men lige meget, det er en frikadelle, en frikadelle for helvede, så længe den er stegt igennem. Det bliver lækkert. Delicatus. Og jeg har ikke så meget strøm på. Jeg vil lige slutte vloggen her, for jeg vil ikke mig til at redigere, for jeg vil gå tidligt i seng i dag, fordi vi skal op i Zoologisk Have i morgen med min far, har vi planlagt. Så det bliver rigtig hyggeligt, så vi skal tidligt op. Eller, vi skal bare være friske i morgen tidlig. Men jeg håber, I er nødt til at se med på den her lille vlog her, og så ses vi i morgen. Hej.